60 sekunder. Så er det hvad? Der er en blå telefonboks i 60'ernes London, og en gammel mand er glad og har en companion, som kalder ham grandfather, men han dør ikke. Er det ikke bare sådan noget, hvad hedder det der? Regeneration! Det der natural noget. Det opfinder. Og så skifter han lige pludselig ansigt og skifter companion i løbet af sin livstid. Ja, tid på fordi det tegner sig. Lige pludselig så er der en halvskaldet mand, der løber rundt. Det er det der, jeg ser godt. Der løber rundt og siger fantastisk til alle, og det er han. Skibet vil lige være. Men det er jamen jeg gider, okay, vi kan også bare ramse alle skuespillerne op. Okay, Patrick Troughton er nummer 2, og han har fløjlsbukser på, og så har vi John Pertwee med krøllerne, og han er ældre end Patrick Troughton, og så har vi Tom Baker, eller Lars Hvad? Så kommer ham der, den yngste, der var den yngste før Matt Smith, Peter Davison, og han har hat, og han er også far til David Tennants kone, som er doktorens datter. Selleri for helvede! Så kommer ham den 6., som måske er den mest kedelige af dem alle sammen, ham der Colin Baker der. Colin Bacon måske kan man også kalde ham, men han har alle de der farver, og han er mærkelig, og så kommer vi til nummer 7 med spørgsmålstegnsparapplyen, som hedder Sylvester McCoy, og han har også en sjov, kostyme, og så med, fordi han er glad for spørgsmålstegn, ja. Og så har vi ham der kun havde et afsnit eller en film, for det var det eneste, han lavede. Til gengæld har han lavet en masse radiodramaer, og det prøver man ikke, han er kun noget. Han er ærlig. Så løber vi ind til ham, den halvskaldede, jeg snakkede om tidligere. Ham den fantastiske mand, som ikke har en særlig fantastisk companion. Han dør! Han skifter ansigt. Igen. For 10. gang. I ved godt, hvem jeg snakker om. Hvem snakker du om? Hvem snakker jeg om? Ja! Og det er lige meget. Så vi hopper bare videre.